Godmorgen, dagens gæst. Ja. Det går altså ikke det her 12-hoved. Hvad? Men du kommer for sent hele tiden. Igen i dag. Jamen, du må stramme op. Det går simpelthen ikke. Du bliver jo ikke student på den her måde. Nej. Kan du komme ud? Ud med dig. Ud med dig. Du må lære at komme til tiden. Man kommer til tiden, ellers er man her ikke. Vi flyver, vi student, det er inkompetent. Vi har jo kun talent, kun talent, kun talent. Se os blive præsident, mens X bliver assistent. De tigger om respekt, om respekt, om respekt. Spiller ikke smart, vi er de bedste. Hjerner og hus, vi kan feste. Livet det er godt, vi er færdige. Det lækker for os, det er værdigt. Fuld fart frem af student, min ven. Ingen kan så slå os igen. Hvor er al konkurrencen hen? Vi er for evig student på den. I kan løbe 1000 mil, træde I løber fra jer. X prøver at hamle op, men de ender op med natter. F I brænder ud, hold ikke til hamsterhjulet. Og tredje E var Gud. Vi flyver, vi student, og huen den er hjem. Og tredje G var nemt, det var nemt, det var nemt. Og Odin fik respekt. Bare kald det sex-effekt. Nu skal vi bare drikke, bare drikke, bare drikke. Shit, de ligner meget hinanden, de der to. Hold da helt op. Det er jo næsten Det er nærmest. en kopi. En kopi? Det var da sindssygt. Og prøv lige at overveje det her. Jeg kan slet ikke forstå, Der er et hvordan eller andet, de der har ikke nået det. stemmer helt overens med de sofapoint der. Det er altid det i klasserne. De kan sgu ikke rigtig finde noget andet end at snyde. Ej, det kan de sgu ikke. Det var sgu da helt vildt. Vi vandt i MGP, og I var alle jaloux. Selv anden det kopierede os, var det alle sammen I kunne. Gad vide, hvem fanden er, og hvorfor fuck at de er her. Aldrig har vi set dem, og fuld pen som de rammer. Det er jo lidt tredje, det gik hen og ødelagde alt. På grund af nogle point, som de selv har optalt. De ærger sig bare over, at det ikke er dem, der går i tredje E, så I kan bare få dem. Fuck up! Lad være med at tro, at I kan blive os. Ja, blive os. Lad være med at tro, at I kan snyde os. Ja, snyde os. Lad være med at tro, at I kan nå os. Ja, nå os. Lad være med at lytte til alt I hører. For det er bare jaloux. For det er bare jaloux. Vi ved godt, hvad I laver. Bare lad være med at lyve. For de spinder bottles, I burde få sig et liv. Fællesskab i X, det var jo aldrig en ting. Så piger blev til Y, de har deres eget lille slæng. Det er ærgerligt, efter de kommer til vores fester hver gang. På grund af deres klasse, som de prøver at forlade. Se ærger sig bare over, at Among Us er dødt. De tror, de har en norm, men det bliver aldrig brugt. Hold. Ikke så meget fokus på de andre. Nu er det os, det handler om. Let's go! Syng bare se dig som pigerne er. Når vi går på gaden, alle skåler, yeah. Vi kan ikke fejle, vi er så meget fucking dejlige. I skriger efter os. De fyre, de ser os, og lige der, det er hjertesår. Damerne, I fik alle fyre til at give i går. Ikke C, ikke A, ikke B. Der er ingen, der slår os, når det kommer til damer. For vi har bollet hinanden, Hyldet på handy, knyller på Island, for vi har bollet i marken, prøvet på Nibe, knyller i Alperne, For vi har bollet hinanden, hyldet på handy, knyller på Island, for vi har bollet i marken, prøvet på Nibe, knyller i Alperne, Vi
Vi er boys fra 3. Alle vil have vores pik at se. Vi hopper op og ned, skulle tro det var en trampolin. Og vi scorer damer, vi scorer. Okay. I jagter os, og vi horer. Bim bam bum, gå hjem og græd til din mor. Og vi går i 3E. Vores succes er nem at se. Og vi ligger standard, det var alt som I kunne blive. Hvem er I? Hvad er jeres navn? Er I her fra Støvringstavn? 7 eksamener, ingen problemer. Flyet lettere væk fra støvring.